kat. Ja, hvad var det? Det var et æsel. Det var et meget hurtigt æsel fra Nepal, stod der. De er meget hurtige. Ej, nu kommer der en der endelig har jeg lidt længere tid. Jeg har 2 minutter og 32 sekunder. Når man har 2 minutter og 32 sekunder, så kan man altså lave noget, der er pænt. Jeg prøver, det er også fordi, det er faktisk sådan et lidt smukt nummer. Det er sådan lidt smukt i det, og det er, i det her nummer, der kan man i hvert fald høre bratschen spille. Bratschen, det er den store violin der. Den kan man høre ret tydeligt i det her nummer her. Jeg ved ikke, om I kan huske, hvad bratschen var for et dyr, bratschen var klædt ud som, eller omvendt. Hvad for et dyr, der er inde i Ida Grøn. Er I klar? Tror I, de der musikere, eller nej, de er jo dyr. Er de klar? Ja, de ser klar ud. Okay, så er jeg også klar. I skal også nå at høre musikken, jo. Dig, der har en trøje på, ligesom mig, der er stribet. Det var en skildpadde.